Yes, vi har opgave 1057, hvor vi skal finde noget med et pendul, hvor vi har fundet ud af, hvor vi har fået at vide, at vi har en 2 meter lang snor, og det er sat fast, eller på enden af den snor, der er der et lod, der vejer 80 grader. Og så har vi fået at vide, at snoren den er 30 grader mod, har en vinkel på 30 grader med lodret. Yes. Og ud fra det, så skal vi så finde en svingningstid. Og til det har vi en formel, der hedder svingningstid, det er lige med t. Ja, det er svingningstid, og det er lige med 2 gange pi gange l gange kvadratroden af l over pi. Og l, det er i det her tilfælde snorlængden, og det er 2 meter. Og g'et, det er tyngdeacceleration på som i det her tilfælde er 9,82 meter over sekund. Så det sætter vi så ind i vores form, hvor vi så får t er lige med 2 gange pi, som var det samme før, og gange kvadratroden af 2 over 9,82. Og svaret vi så får, at det bliver så, at t, som er svingningstid, det bliver 2,83. Ja, cirka 2,83. Yes, og så forklare lidt om, hvordan vi fandt tophastigheden. Det gjorde vi ved sådan der. Det gjorde vi ved at tage det her billede og så klippe det ind i GeoGebra, hvor vi efter kunne konfigurere det, sådan at længderne på billedet og længderne i GeoGebra, de passede med hinanden, og så kunne vi sætte de her punkter, hvor GeoGebra det giver os en længde, og så kan vi nemlig få højden på, hvor højt kuglen den svinger i kuglens toppunkt. Og det er så h. Og så den formel vi bruger for at finde tophastigheden, det er den som står hernede, som er V2 er lige med kvadratroden af 2 gange parentes en halv gange V1 i anden plus G gange H1 minus G gange H2. Og så har vi så fået vores H1, og H1 det var så 0,75 fandt vi ud af ved hjælp af GeoGebra, som så heroppe, F lige med 0,75, og H2 det er så 0, altså kuglens dal, og det kan vi så sætte ind i formlen, så vi får V2 er lige med kvadratroden af 2 gange parentes en halv gange 0 plus 9,82 som var tyngdeaccelerationen gange 0,75 som var H1 minus 9,82 gange med 0. Og det giver så en tophastighed på 3,83 meter i sekundet.